på bilen. Lige med en magnet. Og så kunne det være rødt, gult, blink eller blåt. Ej, se derovre, de render rundt. De er sgu røget i vandet. Prøv lige at se den familie derovre. Ja, det er blevet reddet ud her. Ja. Ja, de køretøjerne er sandsynligt siddet med. Det ser lidt røde ud. Det ser godt nok røde ud, ja. Og nu er der godt nok afspæring. Ej, det ser godt ud. Masser af blink, altså. Så nu fatter folk det i tiden, mand. Utroligt. Skal så meget til.